spillere eller tre genganger fra de første 60 minutter i Tobias Bak. Indskiftede spillere forsøger at finde Sigurd Havn dybt, men spillet går videre. Der praktiserer som en af de to forreste, der kan løbe dybt og og nu er regn altså også begyndt at sile ned over spillere og stab og alle de fremmødte tilskuere, men selvfølgelig stadig er det et godt signal herfra. Vi har en BU med bolden. Til Adam Gabriel finder Valdemar Byskov central. Her er Ralf Simsier. Fint indlæg. En ny angriber, som vi har en BU, hvor Mads Bæk skal forholde sig til nede på forsvaret. Talent. Ender lidt til en scoring indtil videre. Og sådan. Ender Tobias Bæk tilbage til Michael Andersen. Godt løst her lige. Han mistimer det lidt her. Sender bolden på fødderne til Tobias Bæk. Ja, lige her rydder godt op selv. Står på den. Det er Al-Hajji Kamara, der går ud igen. Han noterer sig fra to kasser, og så er det også